Velkommen til Ligesom Efterskoles Behind the Scenes på vores musical. I dag har vi lavet en lang række interviews, som jeg synes, vi skal nyde. Så god fornøjelse. Hej Simon. Hej. Hvad laver du i musical nu? Jeg spiller en af hovedrollerne, Otto Hvidemann. Hvad synes du om musical nu indtil videre? Det har været rigtig sjovt og spændende. Er det godt med sådan en anderledes uge? Ja, det er rigtig godt. Jeg sidder sammen med Ike. Hej Ike. Hej. Ike, hvad laver du i den her uge? Jeg er statist i musical. Jo. Ja, det er faktisk ret sjovt. Hvad skal I lave i dag? Vi skal gøre os klar til i morgen, hvor vi skal vise det. Mm. Jeg hedder Daniel Bak, og her har jeg Frederikke og Mønne. Hvad laver du i den her uge, Frederikke? Jeg vil lave nogle rekvisitter til loftet, som er et arktisk skuespil. Hvad med dig, Mønne? Hvad er du? Jeg er statist og skal være en soldier boy, altså en soldat. Tror du, det bliver godt? Jeg tror, det er super godt. Er du klar? Skide klar. Hvad med dit kostyme? Er det blevet godt? Det er godt. Jeg står her sammen med Berit. Hej Berit. Hej. Berit, hvad er specielt fedt den her uge? Det er at opdage, at alle virker som om, at de synes, det er sjovt. Jeg så dig og Anne-Marie, I var med til at finde det her stykke. Hvordan kom I på ideen til det? Det må du i virkeligheden spørge Anne-Marie om, for jeg er på barsel. Vi skal også snakke med Anne-Marie lige med. Hej Anne-Marie. Hej. Anne-Marie, hvordan kom I på ideen til, at vi skulle lave det her stykke? Det var faktisk ikke I, det var mig. Helt alene mig. Det er mig, I skal brokke til. Jeg fik den gode chance allerede sidste år, og skulle finde ud af, hvad det var for en, vi skulle spille i år. Og jeg har en stor fantasi. Vi kørte krig sidste gang, og så tænkte, det kører vi det der igen. Og så tænkte jeg på drenge fra Sankt Petri, fordi at der er mange med, der har hovedrollen. Så det er ikke kun én hovedrolle, men der er flere. Hvad for en gruppe styrer du så i den her uge? Jeg styrer sammen med Bea, den sidste gruppe, den der har de sidste scener. Ja. Der har vi instruktører i. Tak for det. Hej, jeg sidder med Martin. Hej Martin. Hej. Hvad har du lavet i dag? Jamen, vi er jo ved at gøre næsten det hele færdigt med scener og tribuner. Så du ser scener? Ja, jeg er scenefolk med de andre. Hvad, er det godt med sådan nogle anderledes uger her, hvor vi ikke skal sidde ind i klasselokalerne? Ja, fordi i stedet for at man skal til at lave det samme hver dag. Altså at have skole, komme til timerne hver dag, det bliver også meget dejligt. Ja. Så det er været en god uge indtil videre. Ja. Hvad laver du i den her uge? Jeg hjælper med bandet nedenunder. Er det godt? Det er rigtig godt, de er rigtig dygtige. Det går det, som det skal? Det gør det i hvert fald. Vi er faktisk ved at være klar til at gå på scenen. Det er godt. Bliver det så godt på fredag? Det kan du regne med. Det lyder godt.